sådan nogle hunde der, ikke? Jeg tænker, at de ikke kan svede. Hunde? Hold kæft. Prøv at de ikke svede. Bare. Det kan faktisk godt passe. For eksempel giraffer. De er heller ikke host. Nej, det er rigtigt. Det er også noget med, at guldfisk, de har ikke en hukommelse på mere end 3 sekunder. For real? Ja. Drenge, der er den vildeste dance contest. Kim Larsen, DJ Alligator, Lars Lilholt Band kommer, og man kan vinde 300 fucking kroner. Og vi kan fucking vinde. Vi kan vinde! Ja! Så du det? Ja. Prøv at se, hvordan han med ben. Godt med en. Perfekt. Kom. Mere af det, mere af det. Mere af det. Prøv at se de skuldre der, hvordan han løfter. Det er bare som om, han der. Han kan mærke det. Han har det i sig. Ja, præcis. Beatet er i ham, musikken er i ham. Hjertet. Han laver havfru. Fucking hov. Prøv at se, hvordan han bare flakker med de der filler der. Ja. Fuck, mand. Wow. Jeg kan bare se det. Jeg kan se det. Det der Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. spin. Det der spin. Ja, han drejer rundt, og det... Og det er slet det er helt uimodståeligt det her. Det er fandme kunst det her. Det er fandme fucking godt, ikke? Altså, hvad fanden mener du? Se nu for fanden. Kom ud med noget. Fandme godt, der er så! Han lavede nærsol! Fuck. Ej, vildt. Jeg er nødt til at fandme noget. Fuck. Han lød helt. Så du det? Ja, så er det godt. Ej, fuck, de går hurtigt det der. Det ser fedt. Det ser fedt. Svinger også bare. Shit. Han laver fræksus. Ja, fanden. Fuck, prøv at se, hvor stille han står. Hold kæft. Kæft, mand. Fuck. Oh yeah, boy. Fuck det hen. Jamen, det der er jo i... Silkeborg. Aarhus. Nå. Så må man kigge der. Nå. Hvad nu? Infoen er kun streger, tror jeg. Det er jeg ked af, drenge. Jeg vil kraften ikke med en. Jeg er så ked af. Men det kan godt passe, fordi... det er fucking mærkeligt, fordi... Drenge! Og jeg må høre, at jeg fik et chok, da jeg bare gjorde sådan der. Drenge! Der er en fucking dance contest, og vi kan bare fucking vinde, mand! Den... Hvad skal jeg mere sige? De skal bruge 3, drenge! 3! Ja, jeg ved altså ikke, om jeg kan. Det kan du. Og en med hoodie. Og en med cap, og den kan du få, Christian. Hvor griner du? Drenge, der er den vildeste dance contest. Vi kan vinde fucking 300 kroner. Der kommer Kim Larsen, Lars Lilholt Band og DJ Alligator. Du kan sgu da være med prik til mig, din fucking nar. På de træk vejret. Drenge, der er den vildeste fucking dance. Nej, Mikkel, lad være med det der. Ja. Yeah. Yeah. Hvor er det fedt, mand. Nej, hvor er det godt. Og vi vinder. Og vi vinder for vildt, mand. Fucking vildt. Klap de også. Hvad laver du? Du ødelægger. Så skal jeg lige klap. Skynd dig nu, vi skal skynde dig. Det er kraftigt ikke det. Det er fandme ikke det. Hvor kraftigt med de øver os.
Hvorfor fanden står jeg herovre?